beskæring af buskruser, det er faktisk ikke rigtig nødvendigt. Hvis man har plads nok, så er det meget let, man skal beskære sine buskruser. Den, jeg sidder ved her, den har lige et par enkelte skud, som har nogle døde skudspidser, der er sort her. Dem vil jeg selvfølgelig lige fjerne. Men egentlig så er det ikke nødvendigt at pille ret meget mere ved den her busk. Ønsker man alligevel at begrænse væksten på de her buskruser, så skal man faktisk gå ned i bunden af busken og fjerne nogle hele grensystemer. Og så skal man tage nogle af de ældste grene. På den måde så fornyer man jo busken hele tiden.